At beskrive Michael Dambach er lidt som at beskrive de maskiner, han er montør på. Det er så en multimaskine. Maskinerne kan både salte om vinteren og så græs om sommeren. Og Michael Dambach er også skabt til at gøre mere end bare én ting. Jeg skal bare op klokken 5:15, halv 6, så passer. Han går nemlig på arbejde 2 steder. Ja, det bliver lidt travlt lige her nu, men det skal nok gå. Hjemme fra privaten driver han nemlig en webshop. Det ser rigtig godt ud. Der er kommet 4 ordre, så det kunne faktisk ikke være bedre lige her til at starte med, synes jeg ikke. Han har været i gang i 3 uger, og indtil videre ser omsætningen lovende ud. Jamen, jeg har sådan set solgt for det, jeg havde regnet med, jeg ville sælge for. Michael Dambach har kastet sig over et produkt, som han virkelig tror på. Og måske er der noget om det, for på Facebook har bare en af de grupper, der hylder dets fortræffeligheder, mere end 31.000 medlemmer. Nu har han så taget et lån i huset for at opfylde sin drøm. Jamen det er jo så at prøve at starte en garnbiks op. Fra hjemmesiden hobbygarn.dk sælger han garn til hækle- og strikkeentusiaster fra hele landet. Det er op til far. Faktisk er han ikke alene om projektet, for både hans kone og deres 2 små tvillinger De haler. hjælper til, når der skal pakkes. Jamen, så er vi altid sammen. Det er dejligt. De fleste vil nok synes, at det var for meget at have et arbejde derhjemme også. Men Michael Dambach ser det som en bonus for familien. For os passer det bare helt perfekt ind, at vi kan gøre det her, i stedet for at man sad med hver sin telefon. Her der er du ligesom bundet op på hinanden på en helt anden måde, og skal snakke sammen og sådan noget. Vi går op og lege igen, ikke? Nu er der styr på dagens bestillinger, og det er tid til næste punkt i dagens program. Skal du med op ad trappen? Nu skal jeg lige ned og aflevere det her, og så om 20 minutter, så skal jeg være oppe i hal, op og træne basketballhold. Dagens bestillinger er postet afsted, men kunne godt indvende, at en familiefar til tvillinger, der også har 2 jobs, burde droppe det at træne Lemvis basketdrenge. Får du aldrig stress, altså med alt det, du skal nå? Nej, jeg vil til at sige, at det her det var faktisk noget af det, vi snakkede om jeg skulle blive ved med, da vi gjorde det her. Men det er simpelthen, det er bare så et sted, man slapper af det her, fordi at, da jeg selv startede, der var jeg nok halv deres størrelse, og det har bare været et rigtig vigtigt sted for mig. Da Michael Dambach var på alder med de drenge, han træner i dag, Og så går du ned der. Først der. Ja, fint. var det hele noget op ad bakke. Det gik slet ikke. Han er overblind, og i skolen var der dengang ikke meget hjælp at hente for en som ham. Folkeskolen, der gik jeg ud uden nogen ting. Havde ikke tysk, havde ikke fysik. Altså, jeg bestod ingenting. I Michael Dambachs verden er der sammenhæng i tingene. Basket var redningen for ham, da han var dreng. 1, 2, 3, Lemvi. Tak for i dag. Og derfor er han i dag træner for et drengehold. Smiler de ikke også? Og det der med at sælge garn kommer heller ikke ud af det blå. Nej, og øjnene. Døtrene Emma og Anna kom alt for tidligt til verden og vejede kun 600 gram ved fødslen. Og i flere uger svævede de mellem liv og død i en kuvøse. Da vi fik børnene i sin tid, så var det noget af det første, der blev lagt ind til dem. De sprutter her. Så de har sådan set altid været sammen med børnene. Det er i de hæklede fangearme, at magien ligger. De har nemlig samme tykkelse som den navlestreng for tidligt fødte børn savner. Skal vi køre bil i stedet for? I tiden, hvor ingen vidste, om tvillingerne ville overleve, begyndte Eva Maria at hækle dyr mage til dem, der lå inde ved hendes døtre. For sine tanker lidt væk fra alt muligt andet. Da Michael Dambach luftede sine tanker om at starte som selvstændig, faldt det først ikke i god jord. I starten, der tror jeg ikke, hun syntes, at det med, at jeg skulle have en webshop, det var verdens bedste idé. Men da de fandt frem til, at han kunne sælge garn, blev det noget andet. Men da det ligesom blev hendes hobby, så kunne jeg godt mærke sådan, at så blev det sådan mere vores webshop, ikke? Og blev et fælles projekt. Nu skal vi snart til seng, ikke også? Anna, prøv at høre, nu skal du hjælpe med at rydde op sammen med din søster, ikke?